Det der, det er mig. Og det her, det er vores baby. Eller min baby. Men hvad sker der, hvis vi opdrager baby totalt forkert og tager alle de forkerte valg? Så bør baby sove i en dejlig, lækker, varm krybe. Eller skal han sove i en papkasse? Vi vælger en papkasse. Værsgo, baby. Der er en lille papkasse. Og vi fik minus 20 på det hele på grund af det. Men det er da godt nok noget kedeligt tapet, der er her. Skal der være hunde? Jeg kan godt lide hunden. Skal der være katte? De er okay. Eller skal der være klovne, som giver dig mareridt? Altså, hvis jeg skulle vælge den værste den her, så havde jeg faktisk valgt kat. Man ved aldrig med katte, hvornår de går amok. Men lad os tage en klovn. Og de er da ikke så slemme, de der klovne, er de? Får man mareridt af dem? Jeg får i hvert fald mareridt af, hvordan baby ser ud lige nu. Men det er tid for baby skal sove. Skal vi tænde en lille nattelampe? Skal vi tænde et lille bål? Eller skal vi lade rummet være fuldstændig mørkt? Okay, jeg tror, hvis vi tænder et lille bål eller andet, så risikerer vi baby dør. Så lad os bare holde rummet sådan helt fuldstændig mørkt. Og så prøv lige at se det. Jeg ved ikke, om der hvad der sker, når vi kommer fuldstændig ned i 0 her eller andet sted. Baby har lavet sin første lort. Go! Vi skal skifte blæen. Det er simpelthen for dyrt at skifte blæen. Eller vi kan bruge genanvendelige blæer. Eller vi kan få en lampeånd, der kan skifte blæ for os. Det vil simpelthen være det bedste at gøre for baby. Men det værste vil være, at det er for dyrt. Stakkels baby. No, baby døde fuldstændig i stedet for. Det var så langt vi nåede. Baby nåede at lægge sin første lort, før baby døde. Okay, måske skal vi prøve igen. Hvad så, hvis vi gør alt det gode for baby? Putter baby i en krybe. Nej, en flot krybe. Øj, vi får en masse plus. Og vi giver baby hunde op på tapetet, og det giver en... Øj, se hvordan vi er grønne i det hele. Og jeg synes altså stadig, baby ser rimelig creepy ud med det der meget, meget sorte ansigt. Og de der øjne der bare blinker i mørke. Men lad os efterlade et lille nattelys til baby, så der er han godt kan lide det, og så sover han rigtig godt. Og han får en masse flere grønne plusser. Det her, det kommer til at blive en super god baby, vi får vokset op her. Og så lad os få en diaper genie. Jeg skal bare se en reklame først, åbenbart. Og med den reklame overstået, så kommer der simpelthen en ånd frem, som kan skifte play på baby. Og med alting i grøn, så kan vi måske begynde at gøre nogle dårlige ting for baby igen. For eksempel skal baby have et navn. Hvad skal vi navngive baby? Efter vores favoritfarve, efter vores favoritsnack eller vores yndlingstøjmærke. Kan vi kalde baby for V-merch? Vi kalder baby for V-merch. Okay. Jeg fik en grøn, men så fik jeg så også en rød. Nå, baby. Jeg, din kære moder, skal ud af huset, så skal vi ringe efter en babysitter. Efterlade dig sammen med far. Eller skal vi bare efterlade baby helt alene hjemme? Er det ikke på tide, at baby lærer at klare sig selv og tage noget selvstændighed og noget ansvar? Vi efterlader baby derhjemme. Nej, baby, du skal ikke græde. Du har lige haft det så godt. Men til gengæld, baby er level up. Vi er nået til 1 år gammel baby. Let's go. Huff. Flot, ganske mini bamse op på hylden, baby. Du får slet ikke lov til at lege med den. Du kan bare få lov til at være nede i din lille krybe. Men livet som 1-årig går åbenbart ud på at græde en hel masse. Jeg skal give dig med, men give dig noget at græde for, baby. Vil du have ketchup, eller vil du have noget? En lille flaske. Vil du have ketchup? Alle børn elsker ketchup. Og han kan faktisk godt lide ketchup. Sådan, V-merch. Du er sådan en sød baby. Men baby skal lære et nyt ord. Hvad skal den lære? Nej, min. Eller, hallo. Vi skal lære baby at sige nej. Nej, okay. Nej, vi broken. Vi ødelagde det. Jeg troede, vi godt kunne nå at ødelægge en lille smule. Ej, endnu en gang failede vi noget kun 1 år. Okay, lad os prøve at give grædende baby mælk, som er det, jeg har hørt skulle være okay til babyer. Lære baby at sige goddag, selvom vi burde lære V-merch at sige subscribe til V-merch. Men hvorfor sidder V-merch nu og græder igen? Skal vi tjekke blæen? Skal vi give den nogle penge, eller skal den have nogle smæk? Wow, ingen vold. Vi kan efterlade ham i mørket, eller fodre ham ketchup, men vi skal ikke udøve vold. Men når vi giver den nogle penge, så bliver den sikkert glad. Ja, se, det virkede. Det var perfekt, det her. Har du lært at kravle? Vi skal hjælpe dem. Kan vi skubbe til dem, så de lærer at styrke deres muskler i at kunne blive stående hver eneste gang, der kommer nogen og prøver at vælte den? Eller ignorere dem? Eller skal vi hæppe på V-merch? Kom så alle sammen, hæppe på V-merch ned i kommentarerne. V-merch, V-merch. Okay, det der, det var ikke det, jeg ville have, I skulle lave. Er du smurt ind i lort, eller er det chokolade, eller er det kakao på? Hvad er det der? Så får du med, brændslangen simpelthen. Der er så meget vand, vi bliver nødt til at fuldstændig sprøjte dig ren. Han er blevet ikke ked af det, men vi fik stadig minus åbenbart. Og nu skal V-merch have noget nyt tøj. Skal vi give ham Superguy, Bad Friend, eller skal han få lov til at forblive beskidt? Nu ved jeg godt, at vi startede ud med, at vi skulle tage alle de forkerte valg, men efterhånden, så synes jeg altså faktisk, at Superguy, han er den sejeste. Okay, man kan godt se, du har ble på. Og du blev 1 år gammel. Let's go. Vi er nu oppe på 2 år gammel for V-merch. Der ved jeg godt, der er nogle af jer, der tænker, wow, 2 år, så gammel blev jeg ikke engang. Prøv at se, hvor jeg danser. Det æder man godt klaret, men prøv lige at stoppe det der. Lige med det samme. Du skal ikke stå og danse. Det her, det er ikke danserummet. Gå ind i danserummet, hvis du skal danse. Lad os tage ud på en tur. Hvor skal vi hen? Skal vi tage ned i Storcenteret i Zoologisk Have eller Casino? Man kunne jo vinde en bil i Casino, kunne man ikke? Jeg tror, vi tager ned i Zoo, fordi det er så æder man også et godt sted at tage hen. Baby er sur. Hvad gør du? Jeg synes da ikke, V-Merch ser særlig sur ud. I og med, at han overhovedet slet ikke ser sur eller noget som helst, så vælger jeg bare at ignorere det. Nej, nu er jeg sur. Nej, V-Merch, stop med græd. Stop med græd. Tillykke med fødselsdagen. Bøger, legetøj eller slik. Ej, du skal ikke slik. Du kan få noget legetøj. Sådan der. Det gav plus og ingen minus. Nå, nej, V-Merch har leget i skraldespanden. Hvad gør vi? Stopper vi ham? Skal vi forklare ham, hvorfor det er forkert? Eller skal vi give ham smæk? Igen, vi skal ikke give nogen smæk overhovedet. Ingen vold. Prøv at høre, V-Merch, hvis du leger i skraldespanden, så risikerer du at finde Vercingers kanal. Så lad være med at lege i skraldespanden. Åh, nej. Nej, nej, det gør du ikke, det der. Jeg tror lige, han tegnede på væggen. Han har tegnet sig selv i hovedet. Prøv at se, mor, jeg er en rapper. Okay, jeg er måske ikke lige det rapper, men sådan der. Ny model. Vent, hvorfor får jeg minus på det? Hvad? Hvorfor? Det skal det ikke. Hvad der gør med det? Du skal have en ny frisyr her. Bare rolig, jeg skal nok lige klippe dit hår. Sådan der. Måske skulle vi have haft øjnene åbne, mens det var, vi barberede baby, eller gav ham en ny frisyr. Jeg tror heller, vi må give ham en eller anden form for hjelm på. Tada! Prøv lige at se. En melonhjelm. Nej, hvorfor beholder han den ikke på? Jeg havde håbet, at han ville beholde den på. Det var derfor, jeg valgte den. Baby tror, at mor er køleskab. Okay, det er sådan helt okay. Eller skal vi fortælle baby sandheden? Eller skal vi klæde køleskabet ud som os? Lad os gøre det. Oh, please ikke være broken. Men jeg fik noget grønt og noget minus i ting. Jeg nåede ikke at se hvad, men baby skal have noget musik og falde i søvn til dødsmetal, klassisk musik eller noget gangster rap. Altså, jeg lyttede til masser af death metal i mine yngre dage. Men måske ikke lige da jeg var 2 år gammel. Lad os bare sætte noget klassisk musik på, så vi ikke lige pludselig kommer til at broke den her. Hans hjerte. Den er rimelig meget nede i rød. Men en sulten baby. Hvad skal vi give dem? Chokolade. Balanceret måltid med alle de gode ting og sager. Næringsstoffer, som man har brug for. Eller udelukkende mælk. Altså, når man var 2 år gammel, får man så ikke meget mælk. Okay, vi giver ham kun mælk. Jeg fik lidt pludselig den der i midten. Det var godt med hjertet. Men når jeg skal ud af døren, og baby er gammel at lege med mine bilnøgler. Ja, så kan jeg så vælge at gå, eller jeg kan tage dem fra ham, eller han kan få noget slik for nøglerne. Igen 2 år gammel. Jeg tror ikke, baby skal have noget slik. Jeg vælger bare at gå. Okay, jeg gik. Det blev baby ked af, at jeg bare gik fra baby. Men så kom baby, og nu blev 3 år gammel. Men endnu et legetøj op på hylden. Han har hjelmen på! Han har hjelmen på! Sådan! Hvornår skal baby sove? Når det er tid til at sove, og intet andet tidspunkt. Og når baby skal lære at gå på potten, så render han rundt derhjemme med barnums. Og så lige pludselig så har vi mødt skidt på gulvet. Vi siger, det er helt okay. Det er han burde skide på potten. Vi råber af lille baby, eller vi gør en ren. Jeg kan virkelig ikke lide at råbe. Vi gør det bare rent. Det er okay. Bare en anden gang, så prøv lige at skide hen på avispapirerne, der er lagt ud, ikke? Baby skal det at lære sin A, B, C. Ej, prøv at høre. Baby, jeg kan allerede alfabetet. Ved du hvad? Det behøver jeg ikke lære. Er du ved at vokse ud af dit outfit der, baby? Kan du have noget nyt tøj, eller skal vi sådan gøre det større, eller... Bare efterlade baby i sin blæ. Hvis vi nu bare efterlader baby i det der tøj, der ser en lille smule for småt ud, når han så har det der super noget, så ligner det bare, han har muskler, ikke også? Så vi får ham bare til at udvide tøjet. Det skal nok gå godt. Vi broke en af dem, hvilket betyder, at baby allerede er død. Baby døde af at have for småt tøj på. Det lyder faktisk ikke særlig fedt. Okay, men du er, baby, så får du bare lov til at rende rundt i din blæ i stedet for. Så render du rundt i din melonhjelm og blæ. Okay, vi skal lære V-Merch at kunne sige sit eget navn. V-Merch. Vi kan gentage det stille og roligt. V-Merch. Eller vi kan råbe af dem. V-Merch! Eller vi kan skrive det ned og så pege på den. V-Merch. V-Merch. Det er det, der er dit navn. Lad os råbe det godt og grundigt. Men hvorfor bliver du ked af det, baby? Det forstår jeg ikke. Men hvor vil vi på ferie henne? En 9 timers flyvetur? Eller skal vi blive derhjemme? Eller skal vi bare tage ud på landet? Jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt derhjemme. Der kan vi blive hjemme, og så kan vi se Vercinger videoer. Og 9 timers flyvetur er måske lidt meget for V-Merch. Og det er også ret dyrt at tage på så lang flyvetur. Og så er det faktisk meget hyggeligt lige at tage en tur ud på landet, ud i skoven eller landet, eller måske en fisketur. Men vi skal se Vercinger videoer derhjemme. Det kunne baby godt lide. Ja! Yeah! V-Merch har lige givet mig en masse kys og kram. Men stop det der. Hallo, social distancering, V-Merch. Stop med at give mig kys og kram. Social distancering, ikke? Når tv'et bliver tændt, skal vi se Ramachan, en voksenfilm eller en kærlighedsfilm. Okay, bror, Ramachan kan sgu være meget sjældent. Lad os bare se noget Ramachan. Især om natten, når de ligger og sover. Det er sjovt. Og det er også tid til, baby skal have en snack. Skal han have en lille smule pizza eller en pakke tyggegummi? Eller skal han have noget lækkert morgenmad? Noget lækkert, sundt morgenmad. Jeg har faktisk næsten lyst til at tage pizza. Men hvis baby skal overleve, så skal han have pizza. Ja, det kan faktisk plus i tingene. jeg vidste det. Baby er syg. Du ser ikke særlig syg ud, baby. Du sidder og smiler og hygger dig rigtig meget med din lille vandmelonhjelm. Altså, jeg er stadig vild med, at han har den på. Skal vi tage hans temperatur, lade ham sove eller ringe til lægen? Jeg gad godt se lægens ansigt, når han ser, at min baby har sådan en vandmelonhjelm på. Og alt for småt Superman-støj. Så vi ringer til lægen. Og selvom det var den gode ting at gøre for baby. Men nu er baby ved at blive endnu mere større og skal have nyt tøj. Hvad køber vi? Kun bliver søde små outfits. Eller vi pakker baby ind i tæpper. Så kan vi holde togafester hjemme og lade som om vi gamle romerske herrer, kejser i senatet. Togafest, togafest. Kunne du ikke lide det, baby? Vi kan da godt lide togafest. Uanset hvad, det var nok til, baby kunne blive 4 år gammel. Og så skal han have endnu en gave. Vi vælger den billige af dem, fordi vi gider ikke se reklamer. Jeg synes, der er lidt tomt derinde på dit værelse, baby. Men du er så også kun 4 år gammel, og det er ikke på tide, du snart får en anden seng end den der krybe der. Og sikke mange flotte søde figurer, du har deroppe. Hey, skal vi se, om vi kan få baby til at blive 1 milliard millioner år gammel måske? Stadig skifter hans blæ. Så husk at like og subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så lige nu med det samme, klik ind på den der video der. Ellers så dør baby igen. Udover de 4 gange, han allerede har gjort det.